Hej sammen, og jeg er velkommen til den her video. Den her video skal jeg i for 6 dage siden her i dag. Ikke nok ikke når den her video kom ud, men når jeg optager den her video, så for 6 dage siden lagde jeg en video ud, som jeg skal se her. Sammen med en af mine venner, Nicoline, hvor vi var i drive-in og sådan noget. Men lige nu, om et kvarter, der skal mig, min far og min storebror, vi skal lige nu testes. Fordi at, ja, behøves i sin grund, der er corona, der er... Hvor mange var der? Jeg tror, der er 2. Delta, og der er her corona, der fik jeg delta. Nu er der også kommet en anden, der hedder Omikron. Var det ikke Omikron? Jeg tror, den hedder Omikron. Omikron. Og min nabo hører her høj musik, så det er P-I-S-S-A irriterende. Fordi at der bor en teenager lige ved siden af en teenager pige. Men ja, som sagt skal vi ned og teste, og så her klokken 4, tror jeg det. Der skal vi også nå bowle. Jeg ved ikke, om min storebror skal med. Min storebror er ved at være teenager. Han er teenager, han er 14. Så han kan godt gå til lidt fester. Min forældre synes ikke, han er gammel nok med. Han må godt gå til fester, han skal bare ikke sådan drikke besynderligt lidt meget. Vel? Men altså, ja. Altså hvis drik, altså alkohol, ikke? Ja. Det der er mange år til. Ja, ja. You know. Vi skal nemlig også nå. Sagde jeg minigolf? Nej, jeg sagde... Sagde jeg minigolf? Jeg ved ikke, om jeg siger. Vi skal i hvert fald nævne bowle. Jeg tror, jeg sagde bowle. Jeg kan ikke huske, hvad jeg sagde. Vi skal nævne her i sit 2 i dag og bowle. Og efter vi blev testet. Ja, nu vil jeg bare forklare det hele. Men jeg tror egentlig bare lige, at vi skal jo her nævne og blive testet. Om et kvarter. Så jeg skal lige skynde mig lidt, fordi at jeg skal lige have skiftet tøj. Fordi at lige efter, at vi er nævne blevet testet, der skal vi nævne os bowle. Og jeg tror, det bliver rigtig varmt for mig, så jeg skal lige have noget. Noget lidt mere sådan t-shirt tøj, og jeg tænker også, at jeg tager nogle stretchy bukser, for det her det er bare sådan nogle stramme cowboy bukser. Så ja, jeg finder lige det, jeg tager på. Jeg har lige fundet tøj her for et par dage siden. Jeg som sagt optager på en fredag, og jeg tror det var en tirsdag her i den her uge, der fik jeg en ny pakke for Shein. Den en tøj hjemmeside og reklame for Shein, hvis det er, jeg skal det, jeg ved ikke. Der fik jeg blandt andet den her rigtig cute crop top, så jeg den tager jeg på, fordi at jeg har også en anden crop top, men den er lige lovlig crop. Men ja, jeg tager den her på, som er rigtig cute. Jeg elsker grøn, som jeg skal se, jeg er grøn på nu. Men ja, og så tager jeg sådan en her lille jakke, som også er for Shein. Jeg går rigtig meget i Shein, så det er så lækkert. Det er sådan en dejlig hjemmeside. Der har jeg nemlig også lige sådan en her, en lille jakke med en crop. Den kan jeg bare lige tage, hvis jeg begynder at svæve. Og så de her bukser, som I nok har set mig i masser af gange. Det er også bare sådan nogle stretch. Så ja, de her. Men jeg skifter, og så vender jeg tilbage. Så nu har jeg lige skiftet. Jeg har lige den her jakke her, og min far har lige hjulpet mig med at få den her, jeg har på før af. Fordi der er sådan en lille knap heromme. Så her. Den her lille dut med en lille bitte knap, som jeg ikke selv kan finde ud af. Så den har lige hjulpet mig med. Vi skal egentlig bare lige nå at blive testet nu. Så ja, jeg kan desværre ikke finde den, fordi man må ikke helt finde, når det er, man skal blive testet. Men jeg kan finde, når det er, at vi... Når det er, vi kommer tilbage for at blive testet, og måske på vej derhen. Man må jo bruge kamera eller sådan noget. Den, men ja, det jeg filmer igen, når det er. Så nu er vi lige blevet testet. Det er kørt og filmet herinde, fordi der er folk, der kan forbi bi og glor. Men ja, vi skal lige bare hen og bowle, så jeg vender tilbage derovre. Jeg glemte lige at sige det i starten, men vi skulle også ud og shoppe, som vi lige har gjort. Men det er hårdt, det kommer senere til sidste videoen. Men nu er vi bare på vej ned for at bowle her på Cecilias i City 2. Så ja, der kommer nogle clips rundt omkring i videoen, hvor det er, vi bowler. Så er I klar? 3, 2, 1, nu! Yeah.
vi egentlig bare tilbage fra bowle. Klokken den er lidt over 6. Ja, lidt over 6, den er lige 3 over 18. Men altså ja, som sagt i nogle tidligere klip, der har vi jo været ude og shoppe. I både Noel og lidt andre besikker. Det er lige nu. Men ja, jeg vil bare lige lave et hurtigt lille haul. Den første ting, den har jeg lige her, det er sådan en sprit. Fordi at jeg magter ikke de der butik-sprit, som bare lugter af fineste. Eller de der skole nogen, som vi får sprit af i skolen. Så jeg har en lille sprit, jeg har allerede i forvejen, men den er ved at være tom. Men ja, jeg sætter mig lige ned, fordi at jeg magter ikke at stå. Og så, fordi at de smager så godt, så kan vi sætte nogle af mini Oreos, som hedder Twins. Mini Twins. De er bare, de er bare gode. Kom lige, min hundi. Ja, det er min farfars hund, fordi vi passer hende. Så ja, hun, jeg tror, hun kommer nok lige til at være med for hun. Det ved jeg ikke, hvorfor det er. Det er sådan meget. Men ja, dem har jeg købt, fordi de, som sagt, de smager bare godt. Og nu kommer han igen. Og der ligger en del med spørger, så fordi vi kan nogle Pringles. Ja, der står egentlig en pakke der, men de, sådan, de har ikke noget selv til det. Køb bare lige en lille pakke Oreos, men det er normalt sygt, og det har jeg også gjort. Hvad er det for noget? Det er bare ren luft, ligesom. Velkommen til min hjerte. Du er beskidt i bolig. Du er lige ved ude. Ej, nu er den helt beskidt. Indvis. Ja, hej. Nå, vi får lige lidt selskab i mand. Men ja, de Doritos har jeg købt, og så har jeg... Det her er faktisk noget, jeg skal taste. Det er sådan noget... Curly-whirly, et eller andet. Det gør nok omvendt for jer. Jeg har ingen idé om, hvad det er, men hvorfor har jeg prøvet det? Hvis det er tyggegummi nu, så... ja, jeg tror ikke, det er tyggegummi, for jeg tror ikke, tyggegummi er så lange. Altså fordi, at en ny oplaver, den er 2 meter lang, fordi at jeg har 3 oplaver, men den ene duer ikke, og jeg skal bruge en til i hverdagen til min hjemme-iPad, min telefon og min skole-iPad. Så, ny oplaver, sidste gang, ved en fejl, for naturligvis en dag, Marie var på besøg, den 7. januar, jeg optager den her på den 21. januar. Der kom vi til, der var vi nemlig også hos shop, og der købte vi også en... en oplever, men den kom vi så til at købe. Vi købte en oplever, men vi opdagede, så vi købte den til en Samsung i stedet for en iPhone. Så ja, ja, tjep. Okay. Og så den sidste ting, det er, fordi at jeg er begyndt at kunne lide at lave slim. Og så mig og min far, vi skal over og købe noget lim, så jeg kan lave slim, fordi vi har allerede resten af tingene, synes jeg. Fandt vi sådan en pakke med et slim sæt. Jeg bruger nemlig sådan noget Elmer slim, eller jeg har ikke, det har ikke lykkes mig at lave det endnu. Men ja, det kan også være, det kan være, at jeg laver en anden video ud over den her, hvor jeg lige prøver at lave slim. Det gør jeg. Det gør helt klart, det gør jeg nok efter den her video. Men der er både, som man ser her, en masse lim sæt, og jeg ved ikke, om der er øjenkontakt, lim til væske og sådan noget. Prøv der. Noget for det. Og så lad noget glitter, jeg ved ikke. Ja, det ved jeg ikke. Det ser vi på en anden video, men det var egentlig alle ting, der ligger kun bongen. Så nævnte min far, at skulle tage noget shampoo til mig, fordi det var meget godt for mit hår. Så vi skal lige smage det her kønne wordy ting. Ja, hvad der? Jeg kan ikke tage min ting. Det er den også spise. Er det ikke? Nå, er det i pakker? Det er i pakker. Wow. Men får simpelthen en pakke til at få det i pakker. Det er sådan her. Ja. Der er hul her. Der er sådan her, og hul her, og hul her, og hul her. Jeg har ingen idé om, hvad det er. Der er ikke står overhovedet ikke noget på pakken. Men jeg tror, det er sådan noget... Forestil mig et eller andet. Formen var kringle. Det er i hvert fald chokolade, det kalder jeg også ingen. Lugter karamel. Jeg har virkelig ikke lyst til karamel endnu. Jeg gerne har set, jeg har ikke lyst til slik, så... Men jeg gør det for YouTube skyld. Så...
det er nemt, da vi var ude i bulk, fik vi nemlig også en snackkur. Hvor man får alt muligt fra mozzarella sticks til løgringe til cheese tops og kylling i dem. Nej, følger. Ikke sådan nogen snæver. Prøv lige en saks her, fordi jeg kan se, at den er fuldt op. Herret. Din er et eller andet kringle af løg. Nej. Ej. Nå. Jeg har virkelig lyst til at slikke lige nu, men så jeg gør det for jeres skyld, så. Lad os bare prøve. Det kommer alt. Det smager ligesom sådan en karamel slikkepind. En masse knipper her, hvis I kan se det. Vi er kommet til lige i der. Ja. Ja. Smager præcis som sådan en karamel slikkepind. Men jeg tager græsset lige nu, for jeg har virkelig lyst til det. Nu har jeg karamel lige med de tænderne. Nå. Ja. Men jeg tænker bare at slutte den her video af nu. Men ja. Jeg har lige selskab, jeg ved, om hun kan lide at bære hende. Er det godt? Så lægger man sig selvfølgelig. Lukas? Jeg synes mig. Øj. Nå. Men det var den video. Håber jeg nytte. Husk, hvis I ikke allerede har gjort det. Må jeg meget gerne gå ned under videoen, smidt et like og slå klokken til alle notifikationer. Og så vil jeg nytte. Og så må I fortsætte den. Rigtig dejlig dag. Så ja, hej hej!